ikke se noget. Den bong her, den var vanvittig. Okay. Og det er bare afsted. Det er bare afsted. Op til... Og så er det flat. Yes, jeg ser gerningsmanden. Det er min ven. Skal jeg tage ham eller hvad? Ja. Hvad har jeg gjort? Jeg har fingre på britterne. Ja, det bliver bare der. Ja, vi har en af dem, Nå, så kan vi lige blive om, det var ham der, vi to tidligere, der havde våben. Og hans ven i det blå tøj. Nå. Nå, bro. Det var det jo. Det Nej, det var jeg tror faktisk ikke, det var ham. Jamen, det var ham. Men det var også ham, fordi han var med. Det må du meget gerne. Ved du hvad, skal jeg fucking smadre dig, eller hvad? Fuck, er den nu ikke en bøde, bro. Du skal trykke nævn. Nå, ja, jeg kan godt huske det nu. Finger 10. Ja, sut min tøj, jeg kan godt huske det. Ja, man. Hvad han sagde. Hvad, kan du lige betale, bro? Ja, jeg er lige inde i sjælderne. Kan du lige betale i stedet for at stå der? Jeg skal nok komme ned på et eller andet tidspunkt, så kommer jeg lige og klapper dig ned og siger goddag. Selvfølgelig, Felix. Du må have det godt. Ja, men det betaler en fucking bøde, ellers kommer du gå ud. Ja, og det gør du bare lige nu. Det har jeg ikke penge til. Det må jeg sgu da ikke. Ja, okay, men jeg har stadig min telefon. Oh shit, sorry. Ja. Vi har da ikke snakket igen her. Og nu tager han min telefon. Fuck. Tal den Jeg har ikke fået nok lommepenge. Gå ind med dig. Jeg har sagt til dig, at du får nok lommepenge. Ja, jeg er fucking inde, din retard. Ui, hej. Hej med dig. Ja, fortsæt med at synge. Giv mig en numbers. Så kom i morges. Nå, skal vi køre patrulje sammen? Ja, kom. Hvad kan jeg gøre for jer? Hvad er det, der sker? Hallo? Finder du bare lærerokade, hvad sker der? Må gerne flytte jeres ting, når I fucking er færdige med dem. Nå, det var... Betyv. Eko 82 plus 1 kører på seneste skydeopkald. Eko 82 slut. Jo, han holder dernede i fængsel. Lige venstre bag dig. Nå. Lige på siden også. Jeg tror du ikke, der er tændt. Jeg hedder Frank Jensen. Goddag, Frank. Jamen, det er fordi, du kommer måske lidt på det tidspunkt. Har du måske hørt nogle kanonslag eller nogle skud eller sådan noget? Det har jeg ikke. Jeg ventede på en kammerat, der er i fængsel. Det ved jeg sgu da ikke. Ja, den her bilen er vel stjålet. Gutter, kan vi ikke lige tælle til 10 hurtigt? Okay, det var ikke vildt. Prøver du lige at skyde mig der, eller hvad skete der? Så du bliver flad. Nej. Det er ikke sådan, det er fint. Nej. Betyv, vi har et aktivt eftersøgelse på en sikket Golf Felix eller noget. Og et eller andet. Det kunne 82 slut. Det er Honda eller? Vi kører ned mod Nyby på Freeway. Ind til siden! Hey, du skal slet ikke prøve at pitte mig. Så du det der? Kan du følge med eller hvad? Ja, så kom, mand. Skal jeg pitte ham? Okay. Nej, ikke her. Jeg vil ikke Ej, hans bil kan ikke med, Okay, jeg hopper ud, du kører. Nej. Nej. Ja, det er godt det der, det er godt. Ja! Jeg får fælder med trusser. Det ved jeg ikke. Det var hvis du ikke havde kommet ud. Hvorfor fuck kan jeg ikke tage mig ud? Kan du tage mig ud? Nej, det fungerer sgu. Døde han? Jeg går med dig. Ej. Eller du falder om her. Du falder om her. Nej, du skal slet ikke løbe. Okay. Hvad lyder en spæde for? Jeg burde have oprettet sigtelserne, tror jeg. Altså, hvor meget skal jeg give ham for? 20 dage, 25 dage. Jeg kan ikke på min telefon hurtigt. Der er en, der ringer. Jeg kan du har sgu din telefon. Er det? Nej, jeg har ikke. I sikket den. Ja, hyggeligt. Så går vi bare væk med over. Stjæle. Hvorfor er du så hurtig? Jeg skal slet ikke stikke af for mig. Slet ikke stikke af. Jeg skal slet ikke slå ham. Hvad er det, Jeg skal slet ikke slå på min kollega som der. Det finder jeg mig ikke.
Ja. Jeg slog på den dør. Wow, der har der fuldt underlig, bror. Vans. Fri min brødre, mand. Hej. Vi ses med. Han er hvordan er der, Hallo, mand! Åbne fandt der. Han kom. Hvor? Undskyld. Få lavet PD, tak. Det er ikke kommet ind. Ej, hov. Eller hvad de vil lave med? Hvad fanden er du kommet herhen? Hallo, vi laver den der protest. Hvad var det protest? Hvordan han kom der? Oh my god. Hvad sker der? Hvad er det, vi lever i? Ej, det er de der bøsser der. Hey, hvad var det en af jer, der prøvede at stikke mig ned? Er det rigtigt? Undskyld. Så, Har du dum? Har du dum? Okay, jeg har det flot igen. Ja. Hallo? Harlers, Hvad laver I? Hvad laver I? Fuck lever I, mand? Hvad der rav nu, mand? Fuck, løb, der er kæmpe rav. For nu... For nu whitelist på det der lorteserver, mand. Hvad fanden sker der? Altså, hvad sker der? Hvad der sker? Jeg bliver kørt ned over det hele. Hvad har jeg stjålet? Bil du kørte i. Hvad hedder du? Furkan. Goddag, herre betjent. Hvordan kom du her? Altså, giv step selvbeløb. Kom nu. Undskyld her. Hvad så? Godt der. Nej! Han kommer bagfra. For helvede. Hvad trykker du kniv ved?